Hvis vi vil fange eleverne med naturfag, så er vi nødsaget til simpelthen at være vildt begejstret for det selv som lærere. Altså vi skal simpelthen, når vi går en tur selv, så skal vi undre os over, hvorfor er himlen blå? Ej, hvor sjovt, at vinden er østlig i dag, at det dufter fantastisk. Er det noget svamp, der dufter af? At det er det eneste, vi kan smitte elever med. Det er glæde og begejstring. Det der med informationen, det kommer helt af sig selv, men det er glæden og begejstringen, man smitter og fastholder eleverne med.